Bare roligt, de finder mig aldrig. De kommer. Hello, my friend. What's up, are you guys Russian? Yeah, I'm Russian, bro. Okay. This is not CSGO. We cannot roast B. Yes. I am roast B. Okay, roast B, no stop. It's fine. From where you are? Denmark. You? Yeah, I know Denmark, yeah. You are my Russian friend. I am from the United States. United Federations of Russia. Yeah, sure. Super. Okay. I'm dead. That was fast. Fast. This is the end of a good. Don't worry, I got this. No! Det var ikke engang tæt på. Linus, er du på PlayStation? Ja. Jeg spiller ikke mod andre på PC lige nu? Jo. Er du stadig sindssyg? Ja. Okay, fedt. Verdensmester. Okay, fedt. Hvor skal vi ned hen, Linus? Paradise. Tror ikke alle hopper ned der? Jo. Okay, fedt. Okay, det var en god plan, Linus. Åh, super. Så lige for op her. Du synes, det redder mig, kunne være fedt. Jeg tror, han smadrer dig op der. Linus! Ja, det gik godt. Det gjorde det overhovedet ikke, mand. De er allerede nede, mand. Og jeg er klar på at smadre dem. Get them! Okay. Skide godt lige nu, det der. Jeg tror, vi bliver pushet, kan vi? Han kommer nu. To. En nede. To nede. Nej! Det gjorde. Vi dræbte hele banken, og så døde vi lige. Hvad sker der? Nu kommer jeg ind til. Hvad sker der? Er I klar til at vinde? Ja. Solkasper, er du på mobiltelefon? Nej, jeg er på iPad. Er du på iPad? Okay. Ja. Okay, vi vinder nu. Er I klar? Jeg er fan af. Ja. Linus kommer til at carry os helt vildt. Ja, jeg er sådan mega professionel. Han er sindssyg. Jeg er god til at camp. Okay, fedt. Ja. Kankin, jeg liker alle dine videoer. Tak, det er jeg glad for. Nu skal vi bare lige vinde Fortnite. Kan vi det, tror I? Jo, vi vinder godt, det kan. Ja. Det tror jeg godt, vi kan. Fedt. Okay, er vi klar til at hoppe ned og dø her, alle sammen? Jamen, er den anden ihjel? Jeg ved ikke, hvor han. Han spiller nok ikke Fortnite lige nu. Han er inde i skoven et eller andet sted. Okay, der er mange, der lander her. Okay, fedt. Det plejer at gå rigtig godt, når der er mange. Godt, så får vi nogle kills. Jeg tager Broken. Jeg tror, der er ikke så mange, der lander her. Okay, jeg ved ikke engang, hvad Broken er. Der er mange, der gerne vil dræbe os. Jeg prøver at få en legendary. Jeg har en hunting rifle. Den kan bruge til meget. Jeg har en nøft, når vi skal væk. Jeg ved ikke engang, hvad det her er, jeg har. Kong King, jeg har en minigun. Jeg ved ikke, om det er god. Den skyder bare lidt. Den er god på nogen måder. Hvis der er nogen, der vil have en hunting rifle, så er der en herovre ved mig. Jeg har vist en, tror jeg. Det vil jeg gerne have. Okay. Yes! Heavy sniper! Jeg får en. Okay. Den er god. Det tror jeg mig også. Okay, vi kan ikke vinde nu, vel? Nu har jeg mega godt gear, alle sammen. Der er 72. Vi har kappet allerede. Og så vil jeg holde dig i hånden, Konkine. Jeg ved ikke, hvor er du henne. Jamen, jeg har også en. Hvad kan den? Hvad er det for en? En grapple ting. Prøv at skyde. Nå, jeg elsker den. Jeg vil med den allerede. Kist her et sted. Der er allerede kist nu. Mm. Må man gerne bande, hvis man bliver sur. Er du sindssygt, man må ikke bande, mand. Okay, godt. Det er fuldstændig vanvittigt. Okay. Jeg skal bare lige spørge. Det må man ikke. Nej.
Hvem man må sige, så for pokker, eller for Sørens der også, eller sådan noget, det må man gerne. Kom, King, jeg har en shield til dig. Det vil jeg helt vildt gerne have. Eller noget. Oh! Shit, jeg er god nu. Det må så være sødt. Hvem havde shield til? Mig? Mig? Jeg er lige ved siden af dig. Hvad vil han komme? Okay. Ved mig hænger din sniper lige her, hvor jeg står. Der hænger den jo fint. Nu er den væk igen. Er I helt vildt gode til at bygge? Ja. Yeah. Fedt. Jeg er ikke så god. Jeg er ret dårlig til det nemlig. Jeg prøvede at få 40 wins. Win. Det er en god start. I træk, eller? Ja. Yeah. Yeah. Okay. Et 40 wins i træk? Ja. Det er altså imponerende. Jeg har 1 win. Er du bedre end 1 win? Ja, lidt. I ved godt, hvor mange... I ved ikke, hvor mange ninja har V-box. Han er bedre ninja. Han er bedre ninja. Prøv at gætte, hvor mange ninja har V-box. 10.000. Jeg har fundet en busk. Over. 100.000. Nej, han har noget med 73.000. Jeg har fundet en busk, alle sammen. Nej, var det ikke en eller anden, der havde doneret den sådan? Du kan tage den på, og så kan du gemme dig så mange andre buske, så der er sådan noget buske under, men man kan så gemme dig i den. Det bliver genialt. Så kan du ikke... Du kan ikke blive fundet. Det er en skudsikker busk. Ja. Nej. Nej. Altså, det går meget godt til videre. Vi skal bare få det nogen. Ja. Ja. Altså, hvis vi kommer i top 10, så er jeg glad. Okay, så skal vi bare kage. Jeg kan det heldigvis sige, at jeg er god til at kage, så... Det er godt. Jeg prøvede at få... I kæmpe godt, der fik jeg 40 kills. 40 wins og 40 kills. Ja. Du lyder ret vild. 27 tilbage. Ja, vi vinder. Helt sikkert, det er stik sikkert. Skal I skyde med skorsten? Jeg tror, han skyder med skorsten. Den er her. Stolpe. Scorede du? Nu scorede jeg. Jeg kommer hen til dig, Mike. Jeg er tilskuer. Er du tilskuer? Jeg er lige skuer. Jeg gemmer mig i busken nu. Hvad var den så? Jeg er kun den her. Og den her vinkedanser. Jeg har ikke mulighed. Nej, du kan ikke se mig, Kasper. Jo, jeg kan. Hvor er kompinen? Jeg går ikke. I ødelægger mit dække. Jeg kan se den. I ødelægger mit dække. Jeg går bare rundt. Hov, jeg kan ikke gå ind i den her busk. Hallo, man kan godt se ham. Nej. Det er nok et af de værste skins til at buscamp med. Det er helt vildt godt gennemstede det her. I ødelægger det. I ødelægger på sit gennemstede. Vi ses, når vi har vundet. Ja. Fjender mod sydøst. Mange. Der er mange fjender. Vi skal vinde. Jeg har fundet en kist. Okay. Det var godt. Der var fjender lige før. Kom nu. Vi skal dræbe dem. Skyd dem. En sniper. Jamen så skyd den. Skyd den. Jeg fik en skar. Det var også der trappede dig. Der er nogen her. Nej. Er der faktisk nogen? Jeg har en lille skar. Ja tak, der er nogen her, mand. Jeg har en lille skar. De skyder efter mig. Bare gem dig, så redder jeg dig. Oh my. Okay, de har brugt porter. Det er en black knight, så det er en OG. Shit! Jeg har 17 HP tilbage. Det er lækkert. En nede. Okay, minigun i aktion. Jeg dør nu. Jeg har 17 HP tilbage. Jeg døde af fall damage, fordi der var en, der skød helt træt. Jeg kommer og hjælper. Jeg dør. Jeg død. Bare roligt, de finder mig aldrig. De kommer. Nej, de kommer. Jeg har den. Jamen, de ved ikke, hvor vi er henne. De kan ikke se os. Jeg er død. Jeg tror ikke, de så os. Bare roligt, for de ved ikke, jeg er en busk.
Bare rolig, de ved ikke, jeg er en busk. Jeg har fået nyt headset. Åh, oh, de er blinde. Tag noget heal, tag noget heal. Okay. De ved ikke, jeg er en busk. Men vi gerne komme over. Jeg kigger på dig. Har du besøgt? Så kan du sætte dem her i siden. Nej, ikke rigtigt. Det har jeg ikke. Kom, Kina ind. Jeg kigger på dig, Kina. Tag min minigun. Okay, han editer på vinduet. Ah, jeg er opdaget! Nu ved de, hvor jeg er opdaget! Der, der, der! Løb, kom, Kim! Ah! Jeg skete sig! Bare flyv væk. Ses! Flyv herovre, mand. Jeg er død alligevel. Hey, vi er top 10! Vi er top 10! Woohoo! Sådan! Jeg tror, hvis der alle er fire... Der er nogen bag dig, kom, Kim! Ja, tak dig, mand. Der er nogen, der er to. Bare rolig, jeg har den. Jeg tror, du skal over mod zonen af. Nå ja, det er den vej. Du kan gå ind i den der tankstation. Nej, den er ikke. Jeg har den, jeg har den. Der kommer nogen. Der kommer to. Der kommer de er ikke opdaget dig. De er ikke opdaget dig. Åh, jeg tror, de har opdaget dig. Nej. Den ligner ikke. Skud! Måske ikke. No! No! Pis! Bare rolig, de har travlt med hinanden. De opdager aldrig mig. Men ikke tit nok. Kom, Kim. Der er en busk, der er lige nede bag træet. Der tror jeg, der er nogen. Nej, ikke nogen. Der kan du gemme dig, så kan du sådan kæme. De skyder mod hinanden. Jeg lader dem lige dræbe hinanden. Jeg tror, vi er på fjerdepladsen. Vi vinder det her. Vi vinder det her. Jeg har kaldt den, vi vinder den. Okay. Eller, du vinder den. Der! Nå. Jamen, jeg tror bare, der er nogen, der leger. Skud! Der! Det er svært at se sådan, hvorhenne de fleste er. Der er aldrig nogen, der står stille, så jeg kan skyde dem. Det er derfor, de ikke står stille. Det er også det, der plejer lidt. Pas på, for du er tæt på at være ude af området. På snit og bagud. På støj derovre. Næsten. Nej, det lækker. Hvor er det, vi har den? Ja. Hvad for nogle server? Hvor er de henne? Det er et godt spørgsmål. De har nok prøvet at gå ind i cirklen. Fordi det er nok noget af det mest... Godt tilbage! Wow, der er kun 7 tilbage. Hun er usynlig! Nej, men han tager sådan en cube fra Nootlake. Det der flyver. Den der flyvende ø, der flyver rundt med sådan noget... Au, jeg har den. Au! Au! Tredje plads. Det var godt. Vi er helt vildt dårlige, mand.